GG, du har netop sat din signatur på din første fuldtidsaftale med Vejle Boldklub. Hvordan føles det? Jeg er utrolig glad for at skrive under på min nye fuldtidskontrakt. Det er noget, jeg håbede på, siden jeg var helt lille. Og jeg har altid spillet i Vejle, så jeg er utrolig glad for at skrive under på min første fuldtidskontrakt i Vejle. Du har, som du selv siger, været ungdomsspiller i Vejle Boldklub og har spillet i klubben i mange år. Nu er du med på træningslejr for første gang som seniorspiller. Kan du mærke nogle forskelle imellem at være afsted som ungdomsspiller og nu som senior? Altså, jeg synes, man kan mærke, det er mere professionelt miljø, man er i, omgivet i. Og så har man også flere træninger og flere hårde træninger. Så derfor kan man mærke det fysisk, vil jeg sige. Og hvordan har du fundet dig til rette i spillertruppen? Føler du dig godt tilpas? Jeg føler jeg rigtig godt tilpas. Spillerne er gode til at tage imod mig, både på og ude for banen. Så ja, jeg føler mig tilfreds og tilpas. Og du fik din Superliga-debut i efteråret mod FC Nordsjælland, og har også snuset til førsteholdsfodbold flere gange. Har du nogle personlige mål for det her kommende forår? Altså, jeg håber, at jeg kan få nogle flere minutter og få nogle flere indhop. Og selvfølgelig, at vi som hold kan få så mange point som muligt og sikre overlevelse. Men ja, jeg håber da, at jeg kan få nogle flere minutter og flere indhop.